Hej, og velkommen til Dr. Martins brevkasse. Jeg har fået mange breve omkring ondt i røven, så derfor vil jeg i dag prøve at komme med nogle svar på den sygdom, og nogle af de symptomer, folk oplever, og jeg vil også komme lidt ind på, hvordan det kan behandles. Mange danskere kender til at have ondt i røven, eller i hvert fald er der nogen i deres omgangskreds, der har prøvet det. Det har vist sig, at i de fleste tilfælde så startede det med, at man har gået i for små sko alt for længe. Der er også mange, der oplever ondt i røven efter at have siddet for længe bag en skærm eller et keyboard. Symptomerne er mangfoldige og spænder lige fra utilfredshed til ophidselse til stor produktion af galle. Det har dog vist sig, at mange højrøvede helt overser symptomerne. Det har også vist sig i nogle tilfælde, at personer, der bærer denne sygdom, har en tendens til at samle sig i små grupper, hvor de smitter hinanden og faktisk får dobbelt så ondt i røven. Og i særlige tilfælde kan det udvikle sig til kronisk ondt i røven, som skulle være særligt smertefuldt. Følgesygdommen. Det har vist sig, at over 50% bliver også ramt af brok i større eller mindre grad. Og mere end 20% har også risiko for sur røv. Og cirka 1% vil opleve, at de skrumper helt ind. Og til sidst er der ikke andet end røvhullet tilbage. Så vil jeg fortælle lidt om smittekilder. Man kan blive smittet på mange forskellige måder. Det specielle ved den her sygdom er, at man kan blive smittet gennem aviser, sociale medier, politik. Mange er for eksempel blevet smittet gennem Facebook og Dansk Folkeparti. Andre er blevet smittet efter de opdagede, at deres naboer har fået en ny bil. Der har også vist sig, at folk i nærmeste familie er særligt udsatte for at blive smittet. Eller hvis man er omgivet af røvhuller. Man skal heller ikke slikke folk i røven, der er ramt af sygdommen, så bliver man helt sikkert smittet. Så kommer vi til behandling. Jeg vil anbefale, at man starter behandlingen med stikpiller, når man opdager de første symptomer. Disse kan fås af nære venner eller på din arbejdsplads. De kan også fås i håndkøb i 3-stykkspakninger på 2 og 4 kilo. Vi må her advare på det kraftigste om at lade være med at putte andre ting op i røven, men lige stikke en finger i jorden først. Hvis det ikke hjælper, vil jeg anbefale hjernevask, gerne 180 grader på et skåleprogram uden forvask. Det var alt for i dag. På gensyn. Jeg vil lige komme med et sidste råd. Stol aldrig på en læge, der er syg.